Vindmøllerne har i hele Project Zero's historie, og det er 14 år nu, stået som et af de vigtigste elementer for at kunne nå målsætningen om at blive CO2-neutral i 2029. Og derfor er det jo et utroligt vigtigt punkt, vi er nået til nu, hvor vi for alvor kan tro på, at det her år bliver realiseret. Vi har indgået den her aftale med European Energy, og det har vi jo, fordi at vi kan se, at European Energy kommer med nogle kompetencer, som vi ikke selv har i selskabet og kommunen. Men det betyder jo også, at vi får lejlighed til at demonstrere et system, som vil være state of the art. Vi tror på, at ved at vi er frontrunner på det her område her, at så vil andre kommuner og virksomheder komme til Sønderborg og sige, jamen det I har gjort her, det vil vi gerne tage med hjem og gøre det samme hjem hos os selv. Nu har vi så formaliseret vores samarbejde, hvor vi går sammen 50-50 i et fælles selskab, der skal udvikle og bygge og drive den her kystnære havvindmøllepark. Men så det bliver et spørgsmål om nogle kompetencer, som kommunen har og det lokale forsyningsselskab, og så nogle kompetencer, som vi lægger sammen i det her selskab i et ægte privat offentligt samarbejde.